Hej, det er Johan her. Og Benjamin. Vi har valgt at lave den her video, fordi vi gerne vil snakke lidt mere og gå lidt mere i dybden med undervisning på data- og kommunikationsuddannelsen, og snakke lidt mere om vores egne oplevelser og så videre. Ja, det var, vi fik en kommentar fra en gut, der sagde, at han godt kunne tænke sig at se en part 2, hvor vi gik lidt mere i dybden med undervisningen, så det havde vi tænkt os at gøre. Ja. Skal vi starte fra starten af med grundforløb 1? Ja, lad os gøre det. Kun for lidt. Ja, jamen jeg vil gerne starte med den så. Mit grundforløb var sådan lidt specielt. Jeg startede på uddannelsen lige efter folkeskolen, og jeg kom på grundforløb 1 på noget, der hedder EUC Sjælland, der ligger i Køge. De har desværre kun GF1 og GF2 af vores uddannelse, så derfor har vi været nødt til at skifte til en anden skole nu for at kunne tage vores hovedforløb. Men på grundforløbet, der havde jeg 2 undervisere. Jeg havde en dansk lærer, og jeg havde en matematiklærer. Og det var nogle meget, meget unikke undervisere, de havde bragt ind for den her grundforløb 1-klasse. De var helt nye. Vi var den første klasse, de nogensinde har haft. Og min matematiklærer, altså man kan sige, det eneste, man kan sige unikke ved ham, det var jo reelt set, at han var svensker. Og ingeniør. Han var en svensk ingeniør, som var blevet vikar matematikunderviser for en grundforløb 1-klasse. Ja. Det var meget mærkeligt. Så han var svær at forstå i undervisningen, men faktisk en hyggelig nok gut, når man lidt begyndte at fatte, hvad han egentlig lidt snakkede om. Mit dansklærer altså på den anden side er meget, meget speciel. Hun var dansk, boede i Danmark, havde relationer i Danmark, men hun var meget, hvad kan man sige, hun var meget traumatiseret, og det kunne man godt mærke i undervisningen. Det var nogle meget mærkelige historier, vi fik en gang imellem, og det var sgu ikke altid, hun rigtig havde overskud til at undervise os, så dansk undervisning var meget mærkelig. Ja. Ja, man kan sige, udover selve lærerne, det er så hvad det er, men selve altså, undervisningen, det var meget klassisk Der var meget klassisk folkeskoleundervisning. Undervisning, ligesom man kører videre fra folkeskole, basically. Lidt højere niveau, jeg tror det er sådan noget E-niveau eller D-niveau, eller sådan noget, man får der på grundforløbet. Jeg kan ikke huske det, det var røvnemt. Ja, det det er ret nemt. Men så har man også de her, på grundforløbet, der har man også, der havde vi i hvert fald, var det 2 dage om ugen, torsdag og fredag eller sådan noget. Hvor vi skulle prøve 3 forskellige linjer. Ja, hvor man så arbejder med en linje, eller med de her faglige fag. Ja, vi var jo reelt set 3 fagfag, og så skulle vi prøve hver eneste i 5 uger, og det havde vi så 2 dage om ugen til at prøve. Præcis. Ja. Og vores var samlet af elektrikere, VVS og data. VVS, ja. Og så data. Så en speciel kombo. Ja, det var særligt mærkeligt. Det var bare lige det, de havde tænkt var passet sammen. Jeg vil sige, de var heller ikke særlig gode til at sælge data på de der fag. Nej. Ej, det var virkelig dårligt. Vi skulle lege med Scratch, og det er sådan noget blokprogrammering, hvor du skal trække i klodser og så sammensætte dem. Og det er også fint nok, hvis man har en interesse for noget programmering, men problemet ligger i, at det er jo altså kun 1/3 af vores uddannelse. Der var også IT-support og infrastruktur. Så det var ikke en god måde at sælge det på. Jeg kan bare huske de sidste 2 gange, vi havde det fag. Der sad vi bare og spillede Quake. Et eller andet gammelt 90'er-spil på nogle lortecomputer, vi havde fået udleveret. Det var ikke lige... det blev ikke solgt så godt. Det var... Jamen, grundforløb 1-prøven var også virkelig mærkelig. Altså, grundforløb 1-prøven var nok den sværeste infrastrukturprøve, vi har haft indtil videre. Som er virkelig mærkeligt, for vi har ikke fået undervisning i det. Men jeg kan huske, at på grundforløbsprøven, der blev vi bedt om at lave en hjemmeside i JSON, som kunne trække informationer for et elektrisk system, elektrikerne havde programmeret med nogle PLC'er. Så man tog sådan en opvaskemaskine, og så kunne man samle den information, den brugte, og altså lægge det op på en hjemmeside. Det var et ret højt niveau for nogen, der ikke endnu har modtaget undervisning. Virkelig crazy, og vi har endnu ikke prøvet noget på samme niveau. Nej, lige præcis. Det var sådan et tværfagligt fag. Så det ligesom var meningen, at VVS'erne, de skulle bygge en eller anden kasse til vi kunne vaske nogle fucking værktøjer. Og så elektrikerne skulle lave et eller andet med en lys og en lille lampe og sådan noget, og så skulle vi trække data ud af alt det her. Og det var sådan...
i grundforløb 1, og vi har ikke haft noget reelt dataundervisning, så det var sådan lidt, okay. Det ser vi da på. Og det var også bare fantastisk fordelt af vores undervisere. Der var 2, der sad på opgaven og få lavet den der hjemmeside, og det der dataudtræk med en API. Resten af jer sad og skulle smide computerdele ud og bygge gamle server med restdele. Ja, det var en meget vigtig opgave. Det er ret nok, vi skulle bruge de der server eller noget. Præcis. Ja, så altså grundforløb 1, der skulle man skal ligesom have øjnene på målet, ikke? Og så bare tænke, jeg skal bare videre til grundforløb 2. Det er en helt anden snak der. Og jeg tænker, det er måske heller ikke alle, der reelt set skal igennem grundforløb 1. Det er nok kun, hvis man går direkte fra folkeskolen, som vi begge gjorde. Ja, hvad jeg forstår på det, så er det, hvis du er været... Du kan tage grundforløb 1, hvis du ikke har det rigtige niveau, eller hvis det er mindre end 5 år siden, du gik ud af folkeskolen. Ja, det lød meget. Sådan noget lignende. Og ellers så hopper du bare direkte ind i grundforløb 2, og det... Det er meget bedre. Ja, det kan vi anbefale i hvert fald, hvis man har mulighed. Det havde vi desværre ikke, fordi vi startede så hurtigt efter folkeskolen. Ja, præcis. Så er der grundforløb 2. Det var helt anderledes. Vi gik fra at være en stor klasse med måske 20-25 elever, til at være en klasse med 7. Ja, 9 tror jeg, eller sådan noget, 7-8 stykker, og så... Ja, vi var ret få, og det værste er, at der forsvandt jo så folk hen over tid. Ja, forsvandt folk. Og man kan sige, selve aldersrangen var ret stor. Altså, mig og Johan har jo nok været nogle af de yngste på derværende tidspunkt. 17. Ja, du var 17, og jeg har nok været... Jeg har nok også været 17. Jeg blev først 18. Jeg tror, du var 17, jeg var 16. Ja, for vi færdiggjorde først grundforløbet. Der blev jeg 18, da vi færdiggjorde det. Præcis, og vi havde 2 i klassen, der også var sådan lige der omkring. 17 til 19, 20 måske. Så havde vi... Og ellers var der lidt... Ja. Så havde vi 3 gutter i start 40'erne. Der var en. Ej, jeg vil også mene, at sandalfræseren var start 40'erne. Okay, ja, okay. Ja. Jamen, det er rigtigt. Altså, der er en rimelig stor alders span over det. Skal lige sige, at sandalfræseren er ikke, fordi vi har noget imod ham. Det var kælenavnet, han havde på grundforløb 1, og han var selv med på den. Ja. Det var meget hyggeligt. Ja, det var virkelig sjovt. Det var et godt halvt år. Men der er meget... Der er folk, der, du ved, kommer fra alle mulige andre uddannelser, de har taget forskellige ting, været i arbejde i nogle år, og så kommer de skal prøve noget nyt, ikke? Så det ender man formentlig sammen med. Ja, men for at gå lidt mere i dybden med grundforløb 2, så var det også igen, vi havde stadig dansk, engelsk og matematik, det skulle man have, ikke? Jo, vi havde ikke højt nok niveau. Det der så var med os, vi havde jo, fordi vi havde været på grundforløb 1, der havde vi... Det er rigtigt, vi havde... Her. Ja, der var vi havde højt nok dansk niveau. Vores dansk niveau var vi havde ikke dansk. Det fik vi merit for. Og det var faktisk alle i klassen, så når der var dansk undervisning, så vi bare læst netværk. Ja, så sad vi og prøvede at læse på et eller andet. Jeg fik markant tidligere fri en eller anden dag. Ja. Men ellers, ja, så der var engelsk og matematik som primært de 2 ting, ikke? Og så var det ligesom det, og jeg ved ikke, hvor meget har vi haft om ugen af det? 4 timer eller sådan noget? Måske. Dansk undervisning? Ja, dansk og... Ja, det passer nok meget godt. Engelsk og matematik. Det var ikke så meget igen. Nej, det var 2 gange om ugen, var det ikke? Hvis jeg ikke husker forkert. 2 gange om ugen, 2 lektioner måske. Ja. Ja. Og så havde vi hele, var det onsdag, hvor vi havde programmering hele dagen? Det er korrekt. Det var godt nok min yndlingsdag, eller noget. Det var okay. Jeg tror, det største problem med vores grundforløb 2, og det gælder ikke alle skoler, ved jeg. Vi havde et meget stort fokus på netværksundervisningen. Det første, næsten hele det halve år, vi havde grundforløb. Der læste vi kun Cisco. Det er netværksmaterialet, I får udleveret. Hvor jeg ved, andre skoler også havde server spredt ud over det halve år. Vi havde til sidst 2 dages server. Før grundforløbsprøven. Som var krav for at kunne bestå grundforløbsprøven. Så det var lidt sindssygt. Ja, det var lidt underligt opbygget. Der burde man nok have lagt noget mere tid i det andet også. Ja, det tror jeg også. Men vores underviser kunne jo ikke server. Det er jo det sjoveste af det.
Ja, måske det var der, den lå. Man ikke lige havde... Så de var nødt til at få en supporter ned for IT-afdelingen til at lave os en sådan guide til, hvordan man opsatte en domain controller og oprettede brugere i Windows 8. Ja, det er nok. Men undervisningen var fed. Undervisningen var fed, og det var en fed, ligesom, klasse, ikke? Altså, det var sådan et helt andet miljø end folkeskole og Helt enig. for den skyld, hvor der var så mange. Her var vi så få mennesker, og det var bare rigtig chill. Og alle arbejdede godt sammen, Ja. og alle var klar på at hjælpe, hvis folk havde problemer. Præcis. Men det er så, vi var så også jo på en anden skole, ikke, hvor at, man har hørt om de her større skoler her, der er der 20 elever i Det er rigtigt. konfliktklasse, og sådan noget. Men det må man jo finde ud af, hvad man er til. Det er ikke til at vide, hvor mange der kommer. Så var der jo grundforløbsprøven. Ja, men jeg ved ikke, om vi lige skal bare lige lidt mere om grundforløb 2 undervisning, fordi... Hvad er der mere om undervisningen? Altså, en ting er, at vi bare havde, når vi havde data, som var, jeg ved ikke, 8-12 timer om ugen, tror jeg nok. Så var det det her Cisco-materiale, hvor vi læste en hel del, og læreren snakkede lidt, og vi havde nogle opgaver om sådan noget som subnetting og andre ting. Og sådan okay med praktisk undervisning også egentlig. Vi havde jo faktisk udstyr, som vi en gang imellem skulle tage frem. Nogle reelle router og switches og så videre. Til at prøve lidt på. Og ja, og programmering, det var jo egentlig også sådan lidt tavleundervisning og lidt prøve noget selv. Lave nogle simple programmer, sådan noget, lave en lommeregner, de her klassiske ting. Hvor det så, ja, til sidst kulminerer i eksamen, grundforløbseksamen, som bare de her, hvad er det? En hel dags prøve, sådan set. Vi havde fra 8 til 12. Ja, sådan noget, ikke? Og så havde vi fået nogle spørgsmål, som vi kunne ligesom trække en af de her spørgsmål. Så vi havde fået på forhånd spørgsmålene og havde mulighed for at forberede os lidt på dem. Og så skulle man op på selve dagen. I starten af dagen, tror jeg, helt om morgenen der. Trække spørgsmål. Og så fik vi selvfølgelig den her hovedprøve, som vi skulle sidde og lave. Og så i løbet af dagen, så blev vi individuelt lige taget ud. Et kvarter eller et eller andet. Og lige have den her form for mundtlig eksamen med en dommer, skulle jeg til at sige. En censor og læreren. Ja. Hvor man så snakker om det her spørgsmål, man har trukket. Jeg har faktisk en sjov historie for det der spørgsmålsudtræk, og det er fra mig selv. Jeg havde trukket integer. Det er en værdi i programmeringssprog i forhold til hele tal. Men det er reelt set ikke det sjove er. Jeg kommer ind, jeg forklarer om, hvad en integer er, og så får jeg at vide af vores sensor, at det gik pisse godt. Og han siger til mig, det ville være en pissegod infrastruktur, er du programmør? Jeg skulle bare ikke blive IT-supporter, fordi han så, hvordan jeg behandlede min gruppe, og det var ikke, det var alligevel ikke lige det, han mente, var den IT-supporter burde opføre sig med andre mennesker. Så han sagde til mig, at du er sådan en type, du burde sidde i en mørk og fugtig kælder med din terminal, og så burde der være sådan en slide, som der lige kan køre sådan en pizza eller en dåse sodavand ned ad en gang imellem. Så du kan overleve dernede resten af tiden. Fuck, hvor fedt. Ja. Pæne ord. Ja, det var pisse pæne ord. Ja. Nok en årsag til, at jeg ikke er IT-supporter. Ja, det er det. Men selve prøven, der havde vi jo netværk, det var ligesom primær del af det, ikke? Det var jo faktisk prøven, det var faktisk lavet et netværk, hvor vi skulle have de her 3 lanes, 3 subnets, det blev faktisk til flere subnets, men i sidste ende 3 router, 3 switches, vi havde også et wireless AP, altså et trådløst accesspunkt. Og en Linux-klient og en Windows-klient, tror jeg, som vi skulle sætte op og få det her til at spille sammen. Det var ligesom det, prøvede lige ud på i de her 4 timer, eller hvad det var. Du glemmer da også selve programmeringssegmentet og serveren, vi havde. Det er faktisk rigtigt, ja. Du er fuldstændig ret. Vi havde et server, der gav den DHCP, eller var det bare domæne? Serveren var domain controller, DHCP.
DNS, og der var vist også nogle brugere. Ja. Yes. Det var også en del af det. En server. Ja, en server. Det var det. Og så var der et programmeringsaspekt, hvor vi skulle kode et lille, hvad kan man sige, program eller et eller andet, som bare kunne fremvise, at vi havde forstået materialet. Ja, lige præcis. Og jeg vil sige, det var jeg ikke så meget med indover. Nej, for vi havde jo opdelt, vi havde været pissmarte, tænkte vi, til grundforløbsprøven. Vi havde opdelt det på den måde, at jeg tog serveren og al programmering, og så tog Johan og vores anden teamkammerat netværket. Og de havde været så pissmarte, at de havde forberedt 2 scripts, eller hvor mange det nu var, til dagen, så de kunne jo være hurtige færdige. De kunne være færdige på et par sekunder ved bare at eksekvere dem. Så de kører dem ind starten på dagen, og sidder lidt og laver rigtig noget resten af dagen. Du ved, de sidder og slapper lidt af. De tænker, det virker. Der bliver i hvert fald ikke kørt nogen test. Jeg ved ikke, om vi ikke kørte test, eller hvad vi gør. Og jeg sidder der i mit ansigtsfodsved og programmerer og opsætter serveren. Helt alene. Stakkels lille mig. Så kommer vi så til præsentationen, og vores underviser beder os om at vise de forskellige ting. Og de eneste ting, der virker, er serveren og vores programmering. Fordi de 2 netværksgutter havde jo ikke lige valgt at teste deres scripts dagen før, eller på dagen på de 3 timer, de nu havde, hvor de ikke lavede noget. Og de finder så ud af, at de havde opsat det forkert. Så der var nogle steder i netværket, der ikke kunne snakke med andre, som de skulle. Så jeg husker det lidt anderledes. Jeg husker det som om, at det faktisk kom til at virke. Det gjorde det også. I fikset det under vores eksaminering. Ja, det kan faktisk godt være. Men vi bestod. Hallo. Det er ret nok. Jeg tror også, jeg var blevet ret knotten, hvis jeg dumpede, fordi at de 2 gutter, der sagde, at de kunne tage netværket, havde fucket det op. Ja. Ja. Og det skal også, ja, det er det med det er, i hvert fald på det tidspunkt, der var det bestået eller ikke bestået, så det var ikke noget med karakter. Jo, vi fik en karakter. Nej. Vi gjorde. Vi fik en karakter. Ja, jeg ved, vores karakter er. Hvad er det? Vi fik 7. Alle i klassen fik 7. Jamen, så var det fordi, der bare skulle noget på papiret. Jeg har hørt bare, at vi bestod. Jeg ved, alle andre skoler giver også karakterer. CBC giver også karakterer. Nå, okay, så må man forberede sig til det. På det. Ja. Det er nok rigtigt. Men det var jo sådan, grundforløbsprøven fungerede. Ja, vi skulle også lave vores egne kabler, kan du huske det? Nå jo, vores kabler, det blev det vel ikke rigtigt til sidst. Nej, det blev det ikke helt. Vi havde jo opdelt os, vi var jo en klasse af 7 mennesker til sidst, eller sådan noget. Ej, det tror jeg ikke engang, vi var måske 6. Vi var 2 grupper, ikke? Og de var hvad? 4, og vi var 3. Ja, de var 4, vi var 3. Det. Ja, så det er 7. Ja. Og der røg nogen fra under grundforløb 2, ikke? Jo, der røg en par fra. Ja. Men vi skulle så lave kabler, og min gruppe havde virkelig svært ved det. Altså, jeg er fatfingret, og så havde vi en mand med en gammel slidt mand, som også prøvede at lave kabler. Og så havde vi ham her, den unge, spændstige, tynde gut, som bare burde flyve igennem det, men han var sådan set den eneste, der aldrig sådan fik lavet et kabel. Det var svært, okay? Ja, jeg er helt enig. Jeg synes også, det er lort. Jeg plejer at få andre til at gøre det. Ja, det burde ikke være på materialet. Nej, det er nok det sværeste, vi har brugt. Det er det sværeste. Jeg synes ikke nogen, der gør det den virkelig mere. Det er der faktisk. Ude på mit arbejde gør vi det. Altså, jeg gør det ikke som konsulent, men vores montører. Ja, montører og elektrikere og sådan noget, der skal trække de her kabler. Ja, sure, men... Jo. Men altså, så vi vælger jo så, når vi så når til slutningen af dagen, alle andre går hjem, vi har siddet en time ekstra, fordi vi bare skal have de der skide kabler til at virke til dagen efter. Og vi tester, og vi troede, vi havde lavet 7 fungerende kabler. Og vi tester til sidst, og så sker der så det, der ikke måske. 3 af vores kabler virker lige pludselig ikke. Og vi sidder og tænker, vi gider sgu ikke være her længere, hvad gør vi? Og så får jeg jo den pissegode idé. Gruppen ved siden af os har lavet 7 kabler, som fungerede. Og de havde bare valgt at lægge dem på bordet. Så jeg tænkte, de kan ikke se forskel. Så jeg tog 3 af de kabler, vi havde, som ikke fungerede, gik over til dem, tog deres 3 kabler, der fungerede, og byttede dem ud. Og de ved endnu ikke i dag, at vi gjorde det. De mødte bare en dagen efter og fandt ud af, at deres kabler ikke virkede. Ja. Og jeg var selvfølgelig ikke med til det her. Jeg er bare gået, tror jeg. Ja, det er meget sjovt.
Det var sgu seriner nok. Men så bestod vi grundforløbsprøven, og så var der sommerferie. Så på det her tidspunkt, der havde ingen af os fået læreplads, ingen af os to. Og det er vist ret normalt. Det er også sådan, jeg forstår det. Det var ret svært at få under grundforløbet. Vi havde kun en gut, der fik en læreplads under grundforløbet, og han røg til Jylland. Ja. Så man kan sige, så man kan argumentere for, om det overhovedet er værd at få en læreplads under grundforløbet, hvis det er den sted, man ryger hen. Ej, det er for sjovt. Nå. Så vi kom til skoleoplæringscenteret. Ja. Hvad kan man sige, en jobsamtale først. Eller der var faktisk det her intromøde først, hvor man skulle møde, ellers så kunne man slet ikke til ellers kunne man slet ikke komme til den her jobsamtale, hvad man kan kalde. Og jeg kan huske, vi tog gruppen, vi faktisk havde til grundforløbsprøven, vi tog jo sammen deroppe i bilen. Ja. Og det synes jeg var det sjoveste. Vi var de eneste 3, som mødte op for vores klasse. Ja. Det giver også fin mening. Den ene havde faktisk læreplads, før han startede på grundforløbet, kom jeg jo lige i tanke om. Ja, det er faktisk rigtigt. Han arbejder jo for kommunen. Og jeg tror til sidst var det vores gruppe og en gut ud over, som ikke havde fået læreplads. Ja. Og jeg ved ikke, hvad der er med den ene gut. Nej. Men han tog vist på et oplæringscenter andet sted. Gjorde han det? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke hørt fra ham siden grundforløbet. Den gut? Nej, det ved jeg ikke. Ja, men vi var til det der intromøde, hørte lidt ting. Så senere kom vi til, det var ikke samme dag, men en anden dag, kom vi til den her samtale, hvor man lige tog en lille snak. Ja. Altså man er basically garanteret at komme ind der. Det er mere bare for lige at... Jeg tror godt, de kan vælge folk fra, hvis det virkelig... Det kan de godt, men jeg har ikke hørt om det ske. Nej, det er præcis så. I hvert fald ikke på det stadie. Det er ting, man bare skulle til, for ellers kunne det komme ind. Det er regelsættet for ZBC, sådan er det jo. Ja, præcis. Og ja, vigtigt at nævne, at du kan ikke... Altså din uddannelse bliver sat på pause, hvis ikke du netop er... I SOP'en, eller har læreplads. Eller læreplads, ja. Så det var ligesom det blev vi nødt til at gøre. Ja, det gjorde vi lidt. Ja. Og jeg var der i en uge, ikke? Og så... Vi kan starte med at sige, hvad special valgte du under det der møde? Jeg valgte infrastruktur, helt fra start. Til det møde. Og jeg var der i den her uges tid, hvor at vi fik nogle opgaver og sådan noget. Jeg skulle faktisk lynhurtigt afsted på hovedforløb 1. Der havde jeg det lige med det samme næsten. Som den eneste, jeg tror vi var 2 ud af alle os, der lige var startet i oplæringscenteret der. Ja. Som havde hovedforløb lige med det samme. Men du havde lidt en anden sag jo. Det havde jeg jo. Jeg sad jo til det her møde, og jeg var sådan lidt usikker på, mellem 2 linjer, hvad jeg skulle vælge, før jeg kom derop. Og da vi sad til det her møde, der kom jeg altså til konklusionen, jamen jeg vil gerne være programmør. Så jeg starter i oplæringscentret. Jeg var faktisk også kun i oplæringscentret en uge. Så havde jeg hovedforløb, så programmør lige efter H1. Og jeg starter på H1, og det gik ikke fabelagtigt, det vil jeg gerne lov til at sige. Jeg er måske ikke den fødte programmør, desværre. Men vi havde nogle, altså det første fag, der havde vi noget basal programmering, i forhold til de forskellige datatyper og if-statements og sådan nogle ting. Fag 2, der gik vi lidt ned, jeg tror faktisk, det var 2 års fag det første. Så havde vi vores andet fag, det var faktisk et serverfag, som hed serverteknologi Windows. Og det var faktisk det fag, der gjorde, at jeg droppede programmøren og skiftede tilbage til infrastruktur. Ja. Og det var vist også lidt en... Ja, det var faktisk en okay proces, var det ikke, at skifte? Det var faktisk ikke så svært. Altså, udover at jeg selvfølgelig var IT-supporter i det her år. Så var det okay. Ja, så man kan sige, det skal man måske heller ikke være sygt bange for at vælge på den ene, så eventuelt skifte til den anden. Altså, det kan sagtens lade sig gøre. Der er de gerne at hjælpe til med. Ja, de var ret behjælpsomme med at lade mig skifte. Det var grund til, at jeg var IT-supporter, det var sådan set, de kom og sagde, nu har du taget den her uddannelse, nu har du valgt den her lange uddannelse, nu hopper du fra,
vi kan ikke med god samvittighed sætte dig over på infrastrukturen med det samme. Så du kan lige prøve at være IT-supporter, og hvis du viser, at du er engageret nok til at blive infrastruktur, så på en vis måde, så siger ZBC sådan set, at de ser IT-supporteren som en mindre værd uddannelse end de to andre. Nej, de ser den som en kortere uddannelse i hvert fald. Jamen, hvorfor er det vigtigt? Det er det bare. For mit valg. Ja. Okay. Ja, men så kom vi på hovedforløb 1. Altså. Det som man oplevede her, var jo, at okay, nu var det faktisk data-ting, ikke? Altså nu var det server, netværk, sikkerhed, de her ting, hvor at man på grundforløbet kun lige havde det, måske, altså, var kun lidt inde på en af tingene, og det var så også mere i vores tilfælde, at det var primært netværk, ikke? Men her der var det fuld tid, altså du havde ikke dansk og matematik, engelsk, whatever, det var ren og skær 10 uger straight med ren IT. Ja. Så det var drømmen, jo. Det var mega nice. Og det som man hørte, inden man ligesom startede, det var det her med, at man havde et netværksfag, som tog 2 uger. Og materialet svarer til det, man havde været igennem på grundforløb 2. På det her halve år. Så der tænkte man sgu lidt, hold da op. Hvordan i alverden skal jeg nogensinde kunne lære det? 2 uger kogt ned. Et halvt års træning eller undervisning kogt ned til 2 uger. Men altså, det fungerede okay. Men det var nogle lange dage. Hvis man virkelig vil gå i detaljen og virkelig lære sine ting, så kunne man godt bruge lange dage. Jeg havde dage, hvor jeg kørte fra morgen til Vedfri, selvfølgelig 8 til 14 eller sådan noget, tror jeg det er. De kører 8 til 14 hver dag, og så fredag kører de 8 til 11, 30 eller 11 eller sådan noget. Så ikke så lange dage egentlig, men så er der også lagt tid ind til, at man går hjem og så laver lektier, i hvert fald i del af fagene. Ja. Jeg ved ikke, hvordan du oplevede netværksfaget. Jamen, som du sagde, så tog det mig lidt længere tid at komme på H1. Du kom efter en uge, men da jeg så skiftede tilbage til infrastruktur, så gik der faktisk 8 måneder, før jeg fik lov til at komme på mit første H1. Okay, ja. Så det var en ret lang periode, hvor jeg bare skulle sidde og... Ja, jeg sad jo reelt set bare og lærte de 8 måneder. Så jeg var ret forberedt til mit H1. Men det var altså en mærkelig omgang. Netværk 1, som den kære Johan lige har snakket om. Det var mærkeligt, fordi vi havde fået en underviser ind, og hun var højt uddannet inden for netværk, og hun vidste alt. Og vi får undervisning, og vi kommer så til, jeg vil ikke sige, det er hendes skyld. Det var lidt på grund af programmet, og lidt på grund af eleverne. Men vi kommer til prøven, den praktiske, hvor vi alle sammen skal udføre noget netværksopsætning på udstyr, eller i et program, der hedder Packet Tracer. Det er et simuleringsprogram, Cisco er kommet ud med, til undervisningsbrug. Ja, det hele er Cisco. Vi har i hvert fald indtil videre fuldt Cisco. Ja, 100%. Det er dem, der har materiale super god, eller i hvert fald rimelig opfattende materiale. Jeg ved, de nye regler specificerer ikke længere Cisco, så de må godt bruge andet materiale. Så det kan ændre sig. Det er muligt, det ændrer sig, ja. Og vi kommer til den praktiske, og man kan sige, vi kunne vælge praktisk udstyr, fysisk udstyr mener jeg, eller Packet Tracer. Der var 2 i klassen, der valgte fysisk udstyr. Det var mig, og det var en gut, der hed Anders, tror jeg. Og resten af klassen tog Packet Tracer, fordi de mente, det var nemmere. Vi gennemfører sådan som opgaven, vi får sendt den til hende, og vi får så at vide, at der er 2 i klassen, der har bestået faget. Og det var mig, og det var ham, Anders. De 2 gutter, der havde taget det på fysisk udstyr. Alle, der havde taget det Packet Tracer, havde fået procenter mellem 5 til 20 i forhold til completion. Så der stod lidt en underviser og tænkte, jeg kan ikke dumpe 18 mennesker for at komme videre. Så hun var nødt til dagen efter at tage folk om. Så det var sådan lidt et rodet fag. Det var lidt mærkeligt, men det var også fordi, at den vurderede jo deres svar ud for det,
Ja, du skulle ud fra følge simulering. rækkefølgen, ellers så kunne Packet Tracer ikke få noget at registrere. Ja, det skulle være skrevet præcis med store og små bogstaver, whatever man lige kunne, altså. Altså kunne Packet Tracer ikke få noget at registrere det. Hvor at jeres, der kunne jeg forestille mig, at I skulle sende jeres... jeg skulle sende screenshots af en showrun. Ja, til læreren, ikke? Hvor man så... Hvor læreren så vurderer, hvilket jeg ikke forstår, hvorfor det ikke bare var sådan, men ja. Altså min hovedforløbs netværks 1 prøve, der havde vi jo, der var vi i grupper. Jeg tænkte, var ikke i grupper, eller hvad? Vi var individuelle. Nej, vi var ikke i grupper, vi var individuelle. Vi var i grupper af de her 3-4-agtigt. Hvor det var fysisk udstyr alle sammen, jeg tænker på, og så man lavede nogle ting, og så kom læreren ned og tjekkede diverse grupper, og så var det ligesom det. Så jeg tror da også, de fleste også bestod. Det var også en lidt bedre måde at gøre det på, synes jeg godt nok. Men ja. Så var der sikkerhed, cybersecurity. Altså det var jo ikke et decideret dårligt fag, det var bare virkelig, virkelig intensivt. Virkelig intensivt. Det var igen de her 2, og det var Cisco, og det var sikkerhedstermer, man ikke havde hørt om før. I hvert fald mange af dem. Og netværk, det var lidt bygget ovenpå noget, man havde haft, så det var nemmere at komme ind i. Men i forhold til et normalt netværksmodul for Cisco, som måske er 16 kapitler, så er der cybersecurity. Det er 27, og du får lige så lang tid til det, som du gør til netværk. Ja. Det var rimelig voldsomt, men jeg tror også, de har ændret på det siden. Ja, cybersecurity er ikke længere et H1-fag. Det er kun infrastruktur, der får det nu. Det er præcis. Det giver også god mening. Og du har også netværk 1 og netværk 2 på H1 nu. Okay. Ja. Altså i hvert fald hos ZBC. Ja. Det er jo så det. Det er ikke til at vide, hvordan det ændrer sig. Men man kan sige selv, altså opbygning af det, men selve undervisningen er nok sådan rimelig tæt op ad hinanden. Der vil selvfølgelig være ændringer, men ja. Og så var der kundeservice. Det var et meget specielt fag. Ja, men et fag til supporterne, for en gang skyld. Konflikttrappen! Ja, vi fik nogle... vi skulle vi fulgte noget online materiale, nogle videoer og sådan nogle ting på en eller anden underlig side, hvor vi fik nogle redskaber til at håndtere kunder og brugere. Ja. Og sådan noget ting. Sikkert et fint fag. Hvis man tog det seriøst, så er sikkert et udmærket. Det skulle jo være der. Ja, så tror jeg ikke man kunne argumentere for et supportuddannelse, nej. Nej, præcis. Men jeg synes man skulle gøre det lidt mere ud af det på en eller anden måde. Jeg ved det er ret nok. Det kan også godt være at det bliver det nu. Det bliver gjort lidt mere ud af nu. Det er trods alt snart. Jeg havde en pensionist i det fag. De var nødt til at trække en pensionist ind, fordi de ikke havde nok undervisere. Ja, okay. Det er så en helt anden snak med de undervisere. Ja, det vil vi komme tilbage efter. Ja. Jamen hvad var det, altså jeg tror det fedeste ved kundeservice, det var at vi skulle bygge med Lego. Det var sådan en team building exercise, hvor at grupperne skulle vende ryggen til hinanden, og så sad den ene med selve manualen til hvordan man byggede det, og den anden sad så med selve klodserne. Og ham med manualen skulle så forklare ham med klodserne, hvordan han skulle bygge det op. Og jo bedre man kommunikerede, jo bedre blev slutproduktet, var ideen. Det var nok det fedeste stykke af det fag. Det var meget sjovt. Det var fedt nok lavet. Men jeg tror ikke, vi fik et særligt godt resultat. Nej, det var også det var heller ikke særlig godt, det vi lavede. Nej. Det var også svært. Faktisk en svær opgave. Det var en svær opgave. Jeg tror, hvis jeg skal sige top 3 sværeste opgaver, så har det været Grundforløbet-prøven, kundeservice Lego-projektet. Okay, Lego-projektet var en lille opgave. Det reelle projekt, eller... Og stadig, jeg tror stadig det eneste fag, jeg kunne have... Jeg tror det eneste fag, jeg kunne have dummet, hvis vi får karakter for det. Ja. Hvad var den reelle aflevering der? I havde en eller anden fremlægning, så havde I ikke? Jo, vi skulle levere 3 guides til 3 forskellige ting. Jeg tror det var, hvordan man installerer Microsoft 365. Altså selve Office-pakken. Hvordan man lavede en indholdsfortegnelse i Word. Og så var der hvad sten til. Ja, lige præcis. Vi havde også bare den her Office
Ja, Guide til at installere Office-pakken, det var det. og så skulle vi så til sidst ud fra en eller anden video. Vi så en video, hvor de gik over 7 emner. Og vi skulle så i klassen hver vælge en af de 7 emner, og så snakke om til vores projekt. Jeg kan huske, at jeg trækkede et eller andet emne, jeg kan ikke huske hvad for et, og så sagde jeg bare præcis det, han sagde i videoen. Nice. Og det fag fik jeg 10. Fedt. Jeg fik 7. Det er fordi, du har gjort det på samme måde. Nej, det gør jeg ikke. Men det var også bare ren og skær, den Office guide til at installere Office. Nå ja, okay. Det var det, den blev vurderet på. Så ja, der var noget lidt mere. Jeg håber, det er blevet ændret lidt. Ja. Yeah. Men, måske vi skal snakke om H2. Det er godt. H2 var jo, det var det, man ligesom havde kendt for, som Linux hovedforløbet. Bedste hovedforløb. Ja, det tror jeg ikke, jeg er enig i. Men, det er et meget kontroversielt hovedforløb. Det er mere end you love it or you hate it. Ja, det tror jeg. Jeg synes faktisk, det var fint. Jeg er ikke ligefrem en hej til Linux, eller har heller ikke rigtig interessen på samme måde. Men jeg synes faktisk, det var rimelig fint bygget op. Det var lidt anderledes. Det var lidt mere projekt hver eneste uge, eller hver anden uge, eller hvad det var, de her fag. Hvor at der var jo databaseprogrammering, Linux grundlæggende, Linux webserver, cloud-projektet. Ja, altså cloud-projektet, og så serverautomatisering. Ja. Netværk var der selvfølgelig også lige i 2 uger. Og netværk, det var det samme som H1. Eller det var det ikke, det var helt nyt content. Det var ligesom 3. del af CCNA'en. Ja. Og man havde haft første del på Grundforløb 2, anden del på H1, 3. del på H2. Så hvis folk reelt set har fulgt rigtig godt med der, og føler, at de kunne deres stof, så kunne man jo så selv gå ud og tage eksamen bagefter, hvis man vil det. Ja. CCNA, altså certifikateksamen ved siden af. Det er ikke noget, som skolen tilbyder, men det kunne man gøre, hvis det var. Men det var, ja, så det var netværk. Det havde man jo prøvet før, og de her 2 ugers intensivt netværk, det er sådan det, men det nye var ligesom Linux nu. Ja, der var meget fokus på, vi havde reelt set ikke andet end Linux på det forløb. Nej, stort set ikke. Og det er jo lidt et problem, fordi at det er jo ikke alle folk, der har hjernesætter nok til at se det fantastiske ved Linux. Og det er jo lidt en skam. Altså jeg synes jo, at det var et godt forløb. Jeg fik ikke noget ud af det, men det var et godt forløb. Ja. Lige med undtagelse af det første Linux-fag, vi havde. Serverteknologi, Linux, altså det basale. Og det var ikke fordi jeg kunne de basale ting i forvejen, jeg synes det var dårligt. Det var faktisk underviseren. De havde lige trukket en ny underviser ind. Han havde åbenbart været tidligere programmør, og han skulle så undervise os. Og han går op til tavlen, og vi har ham, det er vist det 2 ugers fag, hvis jeg ikke husker forkert. Og jeg tror 20-30% af alt han sagde var forkert. Og det værste er, at det rigtige svar stod bag ham. Han havde taget PowerPoint for CompTIAs Linux Plus certifikat. Og han står bare og siger det stik modsatte af det reelle svar, som står på tavlen bag ham. Det var sgu til grin, det vil jeg sige. Ja. Ja, det har jo blevet noget lignende for os. Ja. Jeg vil så sige, et godt fag på H2, det var helt klart serverautomatisation. Det var griner, men der fik du også frie tøjler. Altså der var, jeg tror vi brugte 2 timer den første dag på at sige, her er casen, lav den. Og så var der måske lidt forklaring. Og så resten gik sådan set bare ud på at sidde og scripte selve casen ind, så at man havde et produkt, man kunne fremvise på slutningen af ugen. Det var et fedt fag. Ja, helt sikkert. Og det var jo også sådan mange af fagene var, det der med, at du får måske lidt teori i starten, og så har du en case, hvor der står et eller andet sæt, men den her virksomhed, den her optænkte virksomhed, den har en hotelkæde, lav noget til det, eller et eller andet. Ja. Og så skulle man ligesom sidde i grupper. I don't know, 1-4 mand måske, 2-4 eller sådan noget. Det. Og sidde og arbejde på de her ting. Og man fik en server til rådighed.
og kunne lave nogle virtuelle maskiner, kunne lave de her server ting og sager. Og prøve at få det til at spille. Det var meget, altså man klarer sig selv, og finder noget materiale på nettet, finder noget YouTube, et eller andet, finder nogle guides til at lave de her ting. Prøve at få tingene sat op og spille sammen, og skrive en rapport med dokumentation og konklusion, alle de her ting. Og lave nogle diagrammer, nogle tegninger og topologier og hvad det ellers lige kunne være. Og så var der måske ikke en fremlæggelse til sidst på ugen, eller sidst på de her 2 uger der. Ja, det kom lidt an på faget eller underviseren. Ja, præcis. Så var der rigtig mange af de fag på H2, der var bygget op på den måde. Ja. For mig i hvert fald. Og ja, fedt nok. Altså jeg personligt selv kan godt tit savne noget mere undervisning, tror jeg. Men man har måske også det her med, at det måske ikke lige er lærere, der reelt set er helt inde i det, de kommer til at skulle undervise, fordi at de har været lidt presset på skolen. Jo. Så derfor er den her tilgang til, om vi laver bare et projekt, som vi selv sidder og finder frem til, hvordan det fungerer nok bedre et eller andet sted. Du skal ikke forvente... Eller så ender du med at have lærere, der sidder og siger forkerte ting. Du skal ikke forvente, at du kan få hjælp. Ja, det er lige med lærerne i hvert fald, hvad man rammer. Men ja. Eleverne plejer at være pisse gode til at hjælpe, hvis du har brug for det. Vi plejer at have... alle klasser, jeg har været i, der har vi haft et godt samarbejde sammen. Ja. Jeg har en ting, jeg savner. Især på H2. At mine undervisere var der. Det kunne jeg godt have tænkt mig, der var noget mere af. Ja. Jeg tror, jeg havde et fag, hvor min underviser var der mere, end han var ude. Ja, så er det igen det der med, at de har været ærpresset måske også. Og lærere, der har haft næsten 2 fag på en gang, og jeg ved ikke hvad. Og jeg vil også sige, at underviserne blev også markant mere dovne på hovedforløb 2 og frem efter. For det lige pludselig, så brugte vi kraftigt flere dage på at arbejde hjemme, end vi gjorde på at arbejde på selve skolen. Ja. Ja, det var... Ja, igen også lidt forskelligt. Men det har der også været en del af, ja. Og fik mulighed for at arbejde hjemme, fordi vi havde noget forbindelse til en server hjemmefra, og så havde vi mulighed for... Og så en VPN, der måske eller måske ikke virkede. Det var lidt en ting, man skulle bede til Gud for hver aften. Ja, det er rigtigt. Men overall, så synes jeg H2 var godt. Hvis du kan klare dig uden undervisere, og hvis du lige kan klare, at alt de siger er forkert, så er det et godt forløb. Ja, det er det. Man skal gerne kunne lægge tid i, og... Ja. Altså kunne man gøre så mange IT-supporter, man kan sige. Så kunne man gøre så mange IT-supporter, som bare hopper på en gruppe, og så suger lidt på dem, indtil de gennemfører uddannelsen. Jeg synes, at du har fordom. Jeg ved ikke, om jeg kalde det fordom. Jeg har jo selv oplevet det. Nej, du skal også være sød. Ja. H3. Det er du faktisk i gang med. På nuværende tid. Ja, det er virkelig up til grin. Jamen, det er helt vildt. Johan har været på H3, men jeg er på det lige nu. Og jeg vil sige, at ud af de fag, jeg har haft, der har jeg haft måske et fag, jeg vil kvalificere som nogenlunde. Okay. Det første fag, vi havde, det hedder ITSM, eller ITIL, det kommer an på, hvad navngivning du bruger. Der havde vi sådan en gammel mand, som så skulle være højt uddannet inden for det, vi blev undervist i. Så man forventer jo en vis kvalitet. Han kommer ind første dag og siger til os, det undervisningsmateriale, han har, det er lavet i ChatGPT. Taste, hold da. Han sagde også til os i forhold til selve faget, altså til slutningen af faget, at til vores fremlæggelse, der brugte vi bare ChatGPT. Det var sgu hurtigere end at lave noget selv. Ja, jeg har haft den selv samme lærer, og jeg havde ham faktisk. Det var også på H3, og det var hans første uge, han kom. Og skulle overtage noget andet materiale, som noget gammelt materiale, og måske ikke så forberedt, fair nok, det første uge. Og vores eksamen bestod i, at vi havde
Vi fik en prøve med nogle spørgsmål, og alle de her spørgsmål, det var taget ud af en pulje på 100 spørgsmål eller andet, og vi havde fået et link med svar til de her 100 spørgsmål dagen før eller andet. Ja. Det var det. Men din var lidt anderledes. Der havde han trods alt ændret lidt på det, havde han ikke? Vi skulle lave en fremlæggelse. Vi skulle jo forklare, hvordan man kan inkorporere ITIL i forhold til, hvordan man skulle hjælpe nogen, hvis de var faldet om på gaden. Ja. Ikke så IT-relateret måske, men det var vores eksempel. Interessant. Man kunne også have lavet et IT-eksempel. Det kunne man, men... Server, der var gået ned, eller... Men okay, fanden. Det er jo ikke mig, der valgte at tage et eksempel. Det var vores underviser, der mente, at det var det mest relevante, han kunne til at vælge. Ja. Interessant. Så havde jeg så fejlfinding ugen efter. Og det var da nok det mest sindssyge, jeg har hørt om. Altså det mest sindssyge, jeg har oplevet af alle fag. Den første dag, der har vi en pissegod lærer. Vi sidder for undervisning i fejlfinding. Han laver næsten kun praktiske eksempler. Så det er rigtig god undervisning. Fra dagen efter og til slutfaget, der har vi sådan en... der har vi jo faktisk den selv samme gamle mand til det her fag. Og han ved intet om fejlfinding. Og til slut, der har han, i stedet for, fordi normalt går faget ud på, at du skal til slut udføre en fejlfinding på noget udstyr, hvor at de har lavet en, altså man kan sige, en falsk fejl. De har lavet fejl med vilje, så du skal finde den. Vores rogue fejlfindingslærer vælger jo så at sige, nej, det kan godt være, det har fungeret de sidste mange år. Det gør vi ikke længere, fordi det er unfair for alle. Fordi det er jo ikke alle, der får en lige nem eller lige svær fejlfindingsopgave. Så derfor så vurderede han, at den eneste fair måde at give, altså at vise, hvad folk kunne på, det var, at han lavede en quiz på en hjem, altså han lavede en online quiz, vi alle sammen kunne tilgå, og så skulle vi svare på spørgsmål der. Og alle spørgsmålene var lavet i ChatGPT, og det var virkelig til grin. Altså ud over at svaret på alle 3 spørgsmål var A, så du behøver ikke engang at vide, hvad du svarede, så var der nogle af spørgsmålene, som manglede spørgsmålet, men som vi skulle stadig spørge på, for at få en karakter. Så det var virkelig til grin. Så jeg har valgt at navngive ham Rogue Fejlfindingslærer. Okay. Hold da. Ja, det var noget let. Jeg ved ikke, hvordan det kan lade sig gøre. Men, sådan er det jo, når en skole bare har brug for et eller andet til at undervise. Så I fik alle sammen 12? Jo, han skrev ud dagen efter på sådan et, altså på et sted, hvor vi alle sammen kunne se beskeder. Jeg blev meget overrasket, men hele klassen har fået 12. Altså. Hold da op. Ja, det var til grin. Det var sgu til grin. Så er jeg lige nu i gang med netværksteknologi 2. Det er også lidt mærkeligt, at du starter med 2, men du har 1'eren på H4. Men det kan jo han komme tilbage efter. Ja. Men til det her fag, der har vi Cisco CCNP Nazi. Jeg mener Enasi. Hvor vi bliver undervist i Advanced Routing and Switching. Og jeg vil sige, det er et lidt aggressivt fag, man kun har... Jeg tror, vi har fået 3 uger til det, men det er et meget aggressivt fag. Udover at du skal læse 1100 sider, og du lige pludselig skal til at forstå en masse avancerede principper for routingprotokoller og andre ting, så skal du samtidig også have en fremlæggelse med din gruppe. Du skal lave 30 labs. Du skal tage 25 eller 30 quizzes, og så skal den sidste uge gå på at lave en praktisk opgave. Ja. Jamen, det er fuldstændig sindssygt. Og det... Altså... Det kan bare ikke blive godt. Det er for meget. Ja. Uden tvivl. Det skal være noget, der tager et helt semester. Altså, det skulle være... Altså... Et halvt år. Altså, hvis de vil have fadet til på det fag i sig selv, være et hovedforløb. Ja. Og selv der vil jeg også synes, det var for lidt. Jo, helt enig, men det ville være den eneste måde, man kunne gøre det sådan nogenlunde realistisk. Ja, så den er helt i hampen. Jeg ved ikke. De skulle tage nogle, i en ideel verden, der skulle man lave noget materiale
pille nogle ting ud, som man har vurderet højere oppe et eller andet sted fra, at det skal vi lære. Og så undervise i det, og lave et projekt på det, og sådan noget. I stedet for, at vi skal følge hele Inarsiens materiale, reelle official cert guide, eller nej, det er faktisk, ja, det er det, ja. På 1100 sider, som går ned i de mindste detaljer, og altså, det er meget avanceret. Ja, det er sgu ikke lige frem toppen. Men du siger også, at jeres klasse er ikke rigtig... Der er jo ingen, der kan tage det seriøst. Altså, så vil vi jo alle sammen ligge på gulvet med stress og komme ind hver morgen. Fuldstændig. Vores underviser tager det jo ikke selv seriøst. Han står selv og siger, ja, men reelt set behøver jeg ikke at læse det, for så vigtigt er det heller ikke for at gennemføre faget. Nej. Det er det. Og I har haft fremlæggelser på nogle af emnerne hver i grupperne, eller hvad? Ja, det har vi. Ja, og så en praktisk prøve. Som jeg skal have... Projekterne? Hvad? En projekterne her til sidst? Ja, bare uden dokumentation, hvad jeg forstår på det, så skal vi vist bare opsætte et netværk. Og det starter jeg på i morgen. Okay. Spændende. Nej, men... skal jo gennemføres, desværre. Ja. Ja, så der stopper din rejse, der er det er så langt du er nu her. Ja. Så jeg ved ikke, om jeg kunne lægge lidt ekstra til H3. I har også haft deployment, ikke? Det har vi. Var noget med, hvor man skulle... Det var et specielt fag. Jeg synes selv, deployment faktisk var et nogenlunde fag. Jeg kunne godt lide det. Men jeg elsker også at sidde og rode med server og Linux og Windows. Det synes jeg er pissehyggeligt. Men jeg ved, og det er lidt sørgeligt, det var fordi, at vi måtte kun arbejde i grupper af 2 i klassen. Så vores firmandsgruppe var nødt til at opdele os. Så vi kunne ikke... det var lidt nederen, at vi ikke kunne arbejde sammen. Men jeg kan godt forstå det. Det var et kort fag, vi havde ikke så meget materiale. Det var lidt nederen. Men jeg vil sige, det var ikke alle i klassen, der kunne lide faget. Vi havde desværre en, der havde et sammenbrud, og var nødt til at løbe ud af klassen. Okay. Der var nogen, der virkelig blev stresset af det fag. Ja. Nå. Er det fag? Ja. Ikke så varmt. Ja. Ja, så der, man kan sige, jeg kan jo snakke om mit H4. Som jeg har været på for ikke så lang tid siden. Nogle måneder. Og igen, vi havde netværksteknologi 1. Som var så CCNP N-Core. Som var ligesom den her, der hænger sammen med Inarsi. Som var på H3. Så lidt samme case, altså sindssygt meget materiale, 3 uger, hvor vi havde fremlæggelser og projekt og alt muligt. Og det, ja, simpelthen for meget. De burde gøre et eller andet med de fag. Jeg ved ikke. Men ja. Det var fedt nok, men man tager nogle hovedting ud af det. Man får der nogle hovedprincipper, og kan gå videre med. Og altså, jeg er meget netværksinteresseret, så jeg synes, det var fedt nok. Jeg synes, det var fint. Det var voldsomt, men fedt. Så var der netværkssikkerhed. Det er et sjovt fag, men sådan lidt en udbygning på cybersecurity, som vi havde tidligere på H1. Hvor vi kom lidt mere ned i nogle forskellige ting. Også Cisco, hvor vi følger nogle moduler online, som Cisco selv har lavet, hvor der er indbygget quizzer og små tests og praktiske labs og en praktisk prøve. Og jeg tror faktisk også, vi havde en fremlæggelse der. Og ja, så det er lidt, når vi begynder at komme op på de her H3 og H4 og infrastruktur hovedforløbene, så begynder der at komme lidt mere på, men man kan sagtens klare det. Altså, det er... Man er stort set alle fagene en gruppe på en 3-4 mand, og kan klare det fint, altså. Vi havde et enkelt serverfag, som var clustering. Og i det fag, der var simpelthen også for meget til, det var et ugesfag, og når det er et ugesfag, så er det altså pres, fordi at lærerne, de forventer åbenbart stadig det samme. Så man skal lave en fremlæggelse og en rapport, og lave sit reelle produkt på en uge. Altså, vi er nødt slet ikke
komme ordentligt ned i tingene. Det var jo bare hurtigt videre til det næste. Så det var for meget ned på for lidt tid. Og så havde vi ITSM 2, som var ligesom forlængelsen på det her ITSM, vi snakkede om før. Det fag, det var desværre rigtig uheldigt. Vi havde nogle opgaver, vi skulle løse, 4, 5, 6 små opgaver, hvor vores lærer opfordrede til at bruge ChatGPT til det. Han sagde, bare smid det i ChatGPT og få den til at generere et eller andet til jer. Og så er det det. Og så tror jeg, vi gik hjem torsdag og fredag og skulle arbejde på en relativt fiktiv opgave, hvor vi skulle klikke lidt rundt i et ITSM-system, som er sådan noget med, at du har en portal, hvor du kan få nogle requests ind, eller nogle tickets fra nogle brugere, som sender et eller andet printer og går ned, og så har du et system, der ligesom, hvor du kan lave ting på det her, dele opgaverne ud, lave noter og alt der. Ja. Så det fag også lidt af en joke. Og så var der det store projekt de sidste 3 uger, hvor man så havde noget, det var faktisk et dokumentationsfag, det hed det egentlig, dokumentation, hvor man skulle lave en dokumentation og en kravspecifikation på en relativt stor case, hvor der både var noget netværk, noget server, noget cluster, nogle forskellige ting. Det var ligesom lidt mit H4. Og ja, så man kan sige, det der ligesom går meget igen, hvis man skal prøve på en eller anden form for konklusion på de her hovedforløb, så er det meget fag, hvor du har projektorienteret, hvor du har i dine grupper, får en case, skal arbejde med den, selv sidde med det, har en lærer, der går lidt rundt og lige kigger lidt rundt. Ikke så meget der, ikke så meget undervisning i de her fag. Men hvor du sidder og laver nogle projekter, og skal vise det til klassen, eller vise det til din lærer bare. Og skrive en eller anden form for rapport også. Få noget feedback på det. Og så er der de her enkelte rigtig teoretiske fag, hvor du har netværk i 3 uger meget intensivt, og skal læse en hel masse og sådan noget. Det er meget det ligesom går ud på. Og altså, hvis man er interesseret i de her ting, så er det fucking fedt. Selvom at kvaliteten måske er lidt svingende på lærerne, eller på materialet, eller noget. Det er mega nice. Det synes jeg selv. Jeg ved ikke, om du har nogle andre ting at lægge til. Nej, jeg har ikke nogen ting at lægge til hovedforløbene. Jeg tror, det eneste, jeg godt kunne tænke mig lige hurtigt, vi snakker om, det var måske vores, vores nyeste eventyr. Ja, det kan vi godt. Ikke så meget om, hvordan det gik, men lidt mere mig derop til, og hvordan det, altså selve turen. Det var jo fordi, at mig og Johan var jo blevet håndvalgt, som de guder vi nu er, til at være deltagere til DM i Skills 2024 for infrastrukturlinjen. Ja. Og det var lidt en rodet oplevelse, vil jeg sige. Ja, vi skulle selv finde derhen. Vi skulle selv finde derhen. Ham, der havde valgt det, var heller ikke særlig god til at finde ud af, hvilke deltagere de skulle bruge. Der var sådan lidt... gik der også lidt på med det skide kaos. Ja, det var lidt noget kaos. Ja, men vi skulle selv finde derhen. Det var 4 timer tog. Så kommer vi til Viborg, hvor det blev afholdt. Det var virkelig også bare rodet. Det er meget anderledes, end hvor vi kommer fra. De havde sådan 3 store skærme, der bare havde LED-pærer, som bare havde sådan en slideshow en gang imellem, med hvad for en bus, der skulle holde dig. Ja, og busserne, de stopper med at køre klokken 18. Ja, 18-19 stykker, ja. Og de stopper ikke, når man trykker stop, og jeg ved ikke, altså... Har jeg jo faktisk en rigtig god historie. Lige det der med, at de ikke trykker stop, når vi siger stop. Det var fordi, vi skulle jo med en bus for at komme ud til, hvor vi skulle bo. Vi skulle bo på et skolehjem. Vi stiller os ind i bussen. Den kære Johan, han har kortet. Han ved, hvor vi skal have. Han ved, når vi skal trykke stop. Vi kører så igennem byen, og vi kører. Og Johan, han så giver på kortet. Pisse godt. Jeg sidder og tænker, ved du hvad, ham der styr på det. Så vi kører, og så lige pludselig, så viser han mig sin telefon. Og vi så kørt 1,5 kilometer væk fra, hvor vi skulle have stået af.
Så trykker jeg stop. Jeg har haft trykket stop på det her tidspunkt, det skal siges. Men buschaufføren stopper bare ikke, og så jeg bliver fucking i tvivl, og jeg ved ikke, hvad der foregår. Og så viser der det kort der, og så... Og så det første, jeg gør, det er, at jeg råber, stop, for satan, stop! Ja, sådan noget. Og så siger han, at vi kun... Og så siger han, at man kan kun sætte sig af næste gang. Okay. Næste gang var så midt på en landevej. Et eller andet ødet sted i Viborg. Ja, fordi han kørte bare, jeg ved ikke, i 5-10 minutter, før vi kunne komme af igen, før det næste stop, ikke? Og det var bare landevej, det ren landevej, og det var mørkt, og ja, så endte vi ude i... Ja, det var virkelig noget råd. Det... Tilbage. Ja. Og vi fandt heldigvis frem lidt sent om aftenen. Vi gik måske lidt begge to i panik. Jeg stod som en idiot ude på vejen med min lommelygte og viftede. Kom nu, bus, kom nu. Og Johan var ved at glemme alle sine ting på en anden vej. Så en lidt kaotisk start til dagen. Det vil jeg gerne sige. Ja. Vi har vel ikke... Har vi så meget mere at sige? Det var vel det? Nej, det tænker jeg ikke. Vi kan jo eventuelt prøve at snakke lidt mere om DM en anden gang, hvis det var. Hvis det interesserer, så kan vi lave en video, hvordan selve oplevelsen var i forhold til hvilke opgaver og man kan sige, hvor godt de klarede det i forhold til altså at holde det kørende under vores test. Ja. Jamen, perfekt. Ja. Jamen, så tror jeg bare, der er ikke andet tilbage at sige tak for den her gang. Ja. Vi ses nok på et tidspunkt, du gamle. Det kunne da godt være. Hej hej.